Okay, i dag det er vores første kund i Brahms frisørsalon. Niels Brock. Nej, ikke Niels Brock. Brahms frisørsalon i Niels Brock i JP. I kender selv lokale 453. Ja, tak. Det er 421. Mohammed Rille, kamera. Hvad hedder det? Første kunde, Aron Basret, let's go. Han vil gerne have. Hvorfor model vil du gerne have? Du har sådan en etage. Skal vi tage den her ned, man? Alhamdulillah. Det er inde i skole, det der. Har du taget lige billeder? Jeg laver video. Jeg skal da ikke tage billeder, mand. Vi har fået frem. Lappen. Det synes du plejer. Ja, præcis. Hvad bygger café herovre? Hvad sker der? Vi har det hele vores glas, så. Jeg kan ikke se det der seriøst. Det var ikke sjovt med mig. Du skal ikke bygge mig. Og koncentration, du skal ikke gå ind i hans mund. Ja, hvor skal jeg gå? Vi skal lige se, hvad der hvor man kan se det. Jeg står op i gruppen. Nummer 10. Nå, det er lidt meget. Ja, du var så sådan, der viste mig det. Jeg står op i gruppen. Okay, jeg stopper optagelsen. Skal lige tage billedet, gutter. Men I ved godt selv kvaliteten, hvordan Så skal det være, okay?